Godmorgen. Her står vi med vores mega fine Tim Ove der. Det er jo som regel en maskine, sådan en. Her har vi hydraulikdiagram herovre. Og vi har udpeget sat numre på nogle forskellige komponenter her. Som vi kan se der. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Og der har vi så 3'eren. Det er fordi den kører sådan lidt sammen med 5'eren. Men nok om det. Så skal vi lige se hvordan alt det her sjov her det virker. Jeg har sådan en rigtig fin boks her. Der kan de fandme ikke være med i dag. Hvis vi lige prøver sådan lige nogle forskellige ting. Det er så der. Jeg tænker, at her kører vi tanken op og ned, og vi kan se håndtagene inde på vores PGV-ventil. De kører også sådan lidt frem og tilbage, alt efter hvad jeg gør her. Så det var tanken, og her der har vi så trækket her også. Simpelthen så fint som det kan være, og aftopper også kan køre op og ned. Det var den alvej. Og lige den der var jeg. Simpelthen. Og oplevelse der. Vi kan få til at køre det simpelthen. Her der har vi sådan en autostyrfunktion, tror jeg det hedder. Så er det noget med, når vi indvirker her på det her. Jeg kan lige se om jeg kan få det. Så noget med. Man kan få. Det er ikke sikkert, at jeg gør rigtigt. Jeg tror jeg helt sikkert ikke, jeg gør. Og så prøver vi lige at kigge på noget andet. Her har vi et styrehjul derinde. Som vi også kan hæve og sænke, som vi vil. Ja, her i den øverste kører det sammen med, det der. Det er sådan der, det skal være, ja. Den skal være nede, og så fungerer det her. Så kører den automatisk ned igen, når man har kørt alt andet op. Så noget med, vi kan. Nu kan vi se, derovre så kører. Hvad hedder bomben her nu, når jeg skubber til det her? Det er ret smart. Fordi når de her kæmpe store overoptager, de kører her. Hvis nu vi forestiller os, der var en række roer her. Og så den lige pludselig lige slår ordentligt knæk her. Så vil skinneren her, så vil de jo gå på roerne. Og så den er selvfølgelig løftet, fordi den her, den kører slæber hen ad jorden. Så den løftet op af den slis her. Så vil den sådan gå med roen, og så vil overoptageren begynde at dreje. Men det kræver så også lige at traktoren den lige følger lidt med. Ellers så går det jo helt galt. Så det er